kan mærke, når jeg fortæller folk, at det med at flytte ind i et hus, hvor alle næsten flytter ind på samme tidspunkt, det giver bare noget helt særligt, fordi man lærer hinanden at kende, man får en masse gode venskaber, og man får nogle vanvittige skønne naboer, fordi man har lige stået der og sagt, Gud, må jeg lige låne din boremaskine, eller hvordan gør du med skraldet, eller hvordan gør du med forskellige ting og sager. Man snakker sammen, fordi man er nye. Man er ikke røget ind i en opgang, hvor der er nogen, der har boet der i 10 år og siger, nej, sådan gør vi ikke her. Man lærer hinanden at kende og har det mega hyggeligt. Og det, der sker, det er jo, at hvis folk flytter, hvad de egentlig sjældent gør, fra sådan en ny ejendom, hvor folk er flyttet ind samtidig, så flytter de hen i en anden, fordi de bare skal have en bolig, der er større eller mindre. Men man bliver der, fordi at man er blevet så begejstret for at bo et sted, hvor man har fået sådan et sindssygt godt sammenhold.